Det store fund af seletøj og sadelbeslag fra Sostala i det centrale Skåne blev fundet ved grusgravning i 1929, og de mange forgyldte beslag af sølv med fine små stempler og de profilsete hestehoveder gav hurtigt anledning til, at man talte om en særlig nordisk stil, Sostala-stilen, som var karakteristisk for tiden omkring 400 efter Kristus. Siden er man blevet klar over, at stilen i højere grad er en del af en international modestrømning, som bygger på romersk militær stil, og som findes på en lang række genstande, men især på seletøj, både i Skandinavien og på det europæiske kontinent. Interessen samler sig måske allermest om nogle beslag med oprullede dyrehoveder fra blandt andet et andet skånsk fund ved Fuldtofta og desuden om et seletøj fra Jakuszowice i det sydlige Polen. Graven fra Jakuszowice repræsenterer sandsynligvis en hunnisk kriger, og det har fået nogle forskere til at foreslå, at også Sostala-fundet er udtryk for en særlig hunnisk forbindelse. Men det polske seletøj er sammensat af dele fra to forskellige sæt seletøj. Den ene del ligner Sostalas, men den anden består af guldbeslag med indlagte granater, som er typisk for hunnisk stil. De elementer findes ikke i Sostala eller andre skandinaviske fund, og der er derfor ikke nogen grund til at tro, at fundene er udtryk for en særlig hunnisk forbindelse. Men 400-årene var rytterkrigernes tid, og verden hang tæt sammen.